Hej, jeg hedder Harald. Jeg er musikpædagog i pumpestationens fritidscenter. Og nu her i de her tider, hvor at vi ikke må være så meget sammen, så tænkte jeg, at der var måske nogen af jer, der måske havde lyst til at prøve at lære at spille på guitar. Og det her første film, det er for begyndere. Helt fra begyndelsen. Jeg håber, I vil se med og prøve at lære at spille guitar. Det er nemlig rigtig sjovt. Det første, vi starter med, det er, at vi skal lige vide noget om gitaren og hvad de forskellige ting hedder. Det her, det er halsen. Der er også et navn, der hedder gribebrættet. Og det er her, vi spiller på. Og det vigtigste, I skal vide, det er de her metalbånd, der sidder her. Dem spiller man på imellem båndene. Så hvis man kommer til at trykke fingeren på et af de der metalbånd, så kommer gitaren ikke til at sige noget. Så man spiller imellem båndene. Og så hedder det bånd 1, bånd 2, bånd 3, 4, 5 og så videre derudaf. Men her i begyndelsen, der spiller vi mest her på de tre første bånd. Og det næste, du skal vide, det er, at der er selvfølgelig 6 strenge på. Og den hedder fra den lyse streng her, så hedder den E, H, G, D, A, og så kommer der en E igen. Så det hedder den dybe E, og så er der den lyse E. De har også numre, hvis man ikke lige kan huske bogstaverne, så starter man med den lyse tone, og så hedder den 1, 2, 3, 4, 5. 6. Så nu har jeg altså numrene på strengene, og I har båndene her. Og hvad skal vi så bruge det til? Det skal vi bruge til, hvis nu at I skal spille med en finger en tone, der hedder anden streng, tredje bånd. Så det er jo anden streng her, og så er det 1, 2, 3, tredje bånd der, så er det altså den her tone. Det kan godt være lidt svært at huske, men I kommer hurtigt ind i det, når I bliver vant til det. En anden ting, I skal vide, fingrene har også numre. Pegefingeren er nummer 1, næste finger nummer 2, 3 og 4. Tommelfingeren, den bruger vi ikke lige i starten her. Ikke andet end til at holde på brættet. Så nu kan jeg jo sige til jer, jeg vil gerne have, I tager tredje finger, det er den der, på anden bånd, fjerde streng. Det er jo tre svære ting. Anden bånd, 1, 2, det er der. Fjerde streng, det er den der, som også hedder D. Og tredje finger, det er den. Altså skal den sidde der. Og nu vi er ved det, så er anden finger, vil jeg gerne have på femte strengen, som også er A-strengen, på anden bånd. Og det er der. Og det er faktisk den allerførste akkord, I skal lære. Og den hedder en E-mol. Og den lyder sådan her. Ja, her der har vi så, hvordan et system, hvordan man skriver akkorder og tonerne ned. Og I kan se, det ligner jo meget gitaren. Det er jo båndene her. 1, 2, 3. Og så har vi strengene her med navne, bogstaver og numre på. Ikke? Og så skriver man akkorden ned sådan her. Man sætter en cirkel eller en prik der, hvor man skal sætte fingeren. Og så sætter man numre på fingernumrene. Hvorfor nogle fingre man skal sætte der, så har du akkorden. Og så skriver man over her, det er en E-mol. Og så vil jeg gerne have, I træner på E-mol og A-mol som de første to akkorder, I skal lære. Og nu har jeg skrevet A-mollen op, og jeg skal nok spille dem for jer lige om lidt. Der bruger man så finger 1, pegefingeren, på første bånd, anden streg. Og så kan I se, det der ligner jo næsten det samme som E-mollen, det er bare rykket en tand. Så det er altså tredje fingeren på anden bånd, tredje streng, og anden fingeren
på anden bånd, fjerde streng. Og de to akkorder, de er jo så mol-akkorder, og forskellen på mol og dur, det er jo, at mol er lidt den sørgmodige lyd, og dur er lidt mere glad. Og det viser jeg også lige om lidt. Og her der har vi så skrevet ned, hvordan man skal spille de to akkorder, E-mol og A-mol. Musik består jo af toner og rytme. Og det her, det er en rytme, fire fjerdedele. Og det vil sige, at man skal tælle til fire. Inden for de her, der hedder taktstreger, det er taktstreger, der er så fire rytmeslag. Og det er de her fire her, I skal slå an på gitaren. Og jeg kan lige tælle for jer. Og så er det måske meget godt, man lige tæller for. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så skal man skifte akkord. 1, 2, 3, 4. Skifter man akkord igen til E-mol. 1, 2, 3, 4. Og så beholder man E-mollen til at slutte af med. 1, 2, 3, 4. Nu vil vi jo opdage, at det er jo ret svært at skifte mellem akkorderne med det samme. Så derfor, det skal I også lige træne i. Så derfor kan I imellem akkorderne starte med at tælle til 4, hvor I ikke spiller, men prøver at sætte fingrene rigtigt. Så det vil så foregå sådan her. Nu er I klar med jeres E-mol. Så spiller I E-mollen. 1, 2, 3, 4. Og nu skal I så skifte over til A-mol, og så kan I så tælle ind i jer selv. 1, 2, 3, 4. Og så har I A-mollen, og så spiller I A-mollen. Det I så kan gøre, når I bliver bedre, så kan I så sige 1, 2, 3 imellem akkorderne. Når så bliver lidt bedre igen, så siger I 1, 2. Og til sidst er det 1, og til allersidst er det 0. Så har I lært at skifte imellem akkorder. Jeg kan lige vise jer det. Når man skal slå på gitaren sådan her, er ikke slå, men når man skal stromme hedder det, så tager man den her højre hånd, så tager man pegefingeren, tommelfingeren og sætter sammen sådan der. Så kan man spille med det. Det viser jeg lige, hvad der stod på papiret. Det er en E-mol. 1, 2, 3, 4. Og så skal jeg over til en A-mol, og det kan jeg ikke nu, så derfor så må jeg lige 1, 2, 3, 4. Nu har jeg den. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så videre, så videre. Og til sidst, når I har været igennem alt det der, så kan I spille det sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og før der spillede vi jo 4 fjerdedele, hvor man tæller til 4. Det er der rigtig meget musik, der er lavet 4 fjerdedele. Pop og rock og alt muligt musik. Men der er andre taktarter. Og der er for eksempel 3 fjerdedele, og så skriver man det på den her måde, med 3 streger selvfølgelig imellem taktstregerne. Men jeg vil gerne have, at I prøver at høre forskellen på takten. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så kommer 3 fjerdedele, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det er sådan lidt valseagtigt, 3 fjerdedele, måske lidt folkemelodiagtigt. Men der findes uendelig mange forskellige takter, men nu starter vi med de her tre her, eller to, undskyld. Så det var lidt om noget takt, og sådan kan I skrive ned på et stykke papir, hvordan I vil skifte imellem de akkorder. Så kan I lave jeres egen lille melodi, lille musikstykke med de her to akkorder. Ja, det sidste jeg vil sige til jer, det er, at når I nu går i gang med at øve, og det er vigtigt, at I øver hver dag, mindst 10 minutter, et kvarter hver dag,
så vil I opdage, at I godt kan få lidt ondt i fingerspidserne. Man spiller jo her med fingerspidserne lige langs med neglene, og det er altså ikke farligt, hvis det begynder at gøre ondt. Og det går hurtigt over. Jo mere man øver, så holder det op med at gøre ondt. Så I skal bare klø på. Ja, altså 10 minutter et kvarter hver dag skal I øve for at komme videre. Og hvad hedder det nu? Det er vigtigt, at I har en guitar, der dur. Den behøver ikke at være fantastisk dyr, men den skal kunne du. Der er jo en del, der arver deres farfars gamle guitar, der stod 40 år på et loft. Og det er ikke altid, at de er gode nok til jer. Så I skal sørge for at have en, der dur. Og så ses vi næste gang. Meget snart, så kommer anden del af begynderkurset til guitaren.